Hej, oplever du en gang imellem, at potteren ude på banen gør sådan her? Eller måske endda sådan her? Så har jeg her en lille øvelse, du kan stå og træne dig selv i over på potting green. Og øvelsen går i al sin enkelhed ud på, at jeg har tre bolde. Jeg har en bold, der ligger på 3 meter, på en bold på 4 meter og en bold på 5 meter. Øvelsen går ud på nu, at selvfølgelig få så mange bolde i hul som muligt. Får man bolden i hul, så får man 3 point. Får man bolden til at ligge mellem hullet og min vandflaske, så får man 1 point. Potter jeg bolden for kort, altså her ved den grønne pil, så får jeg minus 1. Og potter jeg om på den anden side af min vanddunk, så får jeg også minus 1. Alt i alt kan jeg altså maksimalt score 9 point, hvis den her øvelse den selvfølgelig lykkes til perfektion. Jeg slår nu 3 pots, og før man slår de 3 pots, så skal man ligesom gøre op med sig selv, hvad det vil være realistisk at lave point. Så 3 point, altså få 3 bolde til at ligge herinde mellem hullet og min vandflaske, det må måske være realistisk. Jeg må i hvert fald ikke potte for kort, så jeg prøver at slå de her 3 bolde. Her laver jeg så 1 point. Og bolden ude fra 4 meter, den kommer her. Den giver 1 point. Heldigvis så lander den lige omkring vandflasken. Og sidste forsøg her, den giver også 1 point. Alt i alt har jeg altså slået 3 pots her, som ligger inden for ca. 40 cm af hullet. De er alle sammen forbi hullet, men ikke så langt forbi hullet, at de ikke vil være realistiske at potte i på mit næste pot. Så altså, mine bolde de kommer så til at ligge sådan her hen ved hullet, og det tror jeg selvfølgelig, at I alle sammen formår at lægge dem her i hul på næste pot. Set fra den anden vinkel her, jamen, så ser øvelsen sådan her ud. 40 cm har min vandflaske hen til hullet, og så slår jeg igen de 3 pots fra 4, 3, 4 og 5 meter. Igen her giver den 1 point. Bold nummer 2 giver 3 point. Og bold nummer 3, den giver 1 point. Så alt i alt her har jeg så lige pludselig lavet 5 point. Hvis den her øvelse skal blive rigtig god, så er det enormt vigtigt, at man ikke fokuserer så meget på at slå bolden i hul. Hele hemmeligheden på den her øvelse, det er at fornemme og kigge på vandflasken. Fordi så sikrer jeg mig, at jeg får den optimale hastighed hen mod hullet. Og så undgår jeg de der 2 pots, som man ligesom så i starten, at man enten potter alt for hårdt eller alt for blødt. Altså sådan en pot som det her. Så prøv, når I står ude på potting green næste gang, og lige inden I skal ud og spille, så sætter I tees op her, hen for hullet, og til den første bold, er der altså 3 meter, 4 meter, og 5 meter. Jeg vil synes, det vil være realistisk, at man skal gå efter at lave 4 point, altså hole, en af potsene, og de 2 andre, jamen dem ligger man så mellem hullet og vandflasken. Så prøv det næste gang, du skal ud og træne din potting, så er jeg sikker på, at dem, som siger, at driving is funny, but potting is money, de får ret. Held og lykke med øvelsen.